i de kommende dage. Men først vil jeg nævne, Bernard skal fremlægge tal fra sundhedsvæsenet. Værsgo. Frem til i dag, så har vi undersøgt 752 personer, og i dag har vi modtaget 30 svar, og de er alle sammen negative. Der er ikke nye smittede. Og ud af disse smittede 11, der er 10 blevet sunde og raske igen. Forskellige restriktioner har vi benyttet. Forskellige restriktioner for at begrænse smittespredning. Således er der ikke smitte. Og der er kun et fåtal af smittede således i Nuuk. Og kun i Nuuk. I samfundet. Vi regner ikke mere med, at der er uhindret smittespredning i blandt befolkningen. Men der er stadigvæk behov for at være overvågne og søge efter smittede. Erfaringer i udlandet viser ved undersøgelse af smitte og ved forhindring af smittespredning, der er det vigtigste værktøj at konstant at undersøge folk med tegn på smitte. Men desværre kan vi mærke nu, at folk her i landet, at det er et fåtal, der henvender sig, for at blive undersøgt, i nervøsitet over at blive bænket derhjemme, så at sige. Folk i Nuuk, folk der ikke har været ude at rejse til Nuuk og til udlandet, og der ikke har været i nærkontakt med eventuelt smittede, men har fået foretaget coronaundersøgelse. Der er ikke behov for, at de skal i hjemmekarantæne. I hjemmet. Karantæne i hjemmet gælder kun fra den dag undersøgelsen foretages og frem til resultatet fremkommer, hvis man vel at mærke ikke er smittet. Så derfor samfundet vil vi opfordre til, hvis de mærker til symptomer på covid-19 smitte, så skal de henvende sig til sundhedsvæsenet. Tak til Bernard Rav. Henrik har lidt tilføjelser, så Henrik han kommer lige op til talerstolen. Henrik har ikke tilføjelse foreløbig. Her skal jeg fremlægge, hvad vores tiltag fra naalakkersuisut vil være, og hvad vi vil opfordre befolkningen til. Først omkring trafik og befordring. At her i landet, der vil jeg sige, at personbefordring her i landet, at rejse inden for landet og ind i landet er lukket indtil 30. april. Og det er faktisk landslægeembedet og politimesterembedet, der så at sige har været med til at beslutte. Og de gamle kommuner, før kommunesammenlægningerne, inden for disse, der vil vi holde mulighederne for at rejse
inden for kommunerne, de gamle kommuner, altså. For eksempel, hvis jeg skulle til Ubernøvik dengang, jamen så kunne jeg rejse fra Ubernøvik Sydprøven og Gullorsuaq, hvis jeg er i daværende Ubernøvik Kommune. Eller måske også til Rarsum. Men jeg kan ikke fra Ubernøvik rejse til Ilulissat. Og der kan jeg heller ikke lige tage en smuttur til Sarqat. Det er en stærk opfordring til at lade være med at foretage sig sådan noget. Det må vi, fordi vi har stadigvæk behov for omfattende undersøgelse på landsbasis. Det forholder sig sådan, at det er kun, hvis det er stærkt nødvendigt, at man skal så at sige bevæge sig fra bygd til bygd og bygd til by, vice versa. Også i de derværende kommuner. Og når man skal rejse på den måde, så skal man gøre det iagttage myndighedernes opfordringer godt og grundigt. Vi skal lade være med at samles i store flokke, og hygiejne skal vi også være påpasselige med, og gerne lade være med at omfavne hinanden. Her særligt selvfølgelig allerhøjst nødvendige rejser skal der gives mulighed for. Men det skal vi vurdere grundigt, før vi beslutter at tillade det. Men disse, det er restriktioner, der skal gælde til slutningen af april, vi her er inde på. Også på landsplan omkring hygiejne. Disse opfordringer, vi har her bagved os, dem skal vi følge til punkt og prikke. Det opfordrer vi. Det har vi skærpet opfordring til, at I gør. Og derfor uden at flokke på over 10 mennesker her i Nuuk, det skal vi undgå. Og andre, hvis der ikke er andre indstillinger, der gør sig gældende og er besluttet. Som det tredje på kysten. Den 14. april opstarter undervisningen gradvis for folkeskoler uden for Nuuk og i alle landets uddannelsesinstitutioner under særlig instruks og under forudsætning af, at eleverne ikke krydser distriktsgrænser for at møde i skolen. Og at der ikke er nogen ændring i risikovurderingen fra landslægeembedet. Således. Vi skal alle sammen være yderst påpasselige. Det anbefales også nu, at alle arbejdspladser, både offentlige og private, organiserer sig således, at så mange som muligt arbejder hjemmefra indtil 1. maj. For Nuuk fastholdes den nuværende bekendtgørelse om erhverv med fysisk kontakt indtil videre holder lukket. Omkring retningslinjer for butiksåben fastholdes indtil videre, og der indføres vejledning til åbning for butikker uden egen indgang i storcentre. Det skal vi følge stringent. Det er en politisk beslutning, at skoler og hvad butikker angår heri,
de butikker, der ikke har egen indgang, det kan godt være butikker i første salen, ikke har indgang, man kan tilgå udefra. Der er vi også i fuld gang med at finde en løsning for, at de kan holde åben. Her i Nuuk, det er en politisk beslutning, at skoler og daginstitutioner i Nuuk fortsat holdes lukket indtil videre. Så derfor fjernundervisningen vil fortsætte på samme niveau som nu. Og der skal tages hånd om afgangsklassers forberedelse og eksamen og afholdelse af eksamener. Det skal vi sikre os. Som sagt, det er en politisk beslutning. Det er vores indstillinger nu, hvordan vi skal fortsætte herfra. Henrik har tilføjelse til det her af forskellige art. Ja, det er jo sådan så, at vi tæt har overvåget smittespredningen. Og vi er stadigvæk ikke helt sikre på, at der ikke er smitte rundt omkring. Som Pan Erik Noersen har sagt, så vil vi intensivere overvågningen. Så derfor har vi ikke på nuværende tidspunkt kunne sige til Kim Kielsen, at vi er sikre på, at der ikke er smitte i Nuuk. Vi bliver nødt til at have noget mere tid for at være sikre på, at der ikke er noget, der går galt. Vi er nødt til at få testet flest muligt. Og jo før vi får testet rigtig mange, jo før vil vi kunne indstille til naalakkersuisut, at man kan gå videre i en normalisering af samfundet. Tak. Tak til Henrik. Jeg venter lidt med at afslutte. Først spørgsmål fra pressen. Først Naja. Når vi tænker på, siger Naja, indenlands, kan du forklare, uden for Nuuk, byer uden for Nuuk, at de kan kun rejse deres egne byers bygder, og ikke besøge andre byer eller andre byers bygder. Er det sådan, det skal forstås? Ja, uden for Nuuk kan dem, borgerne uden for Nuuk, der skal de se på de gamle kommuner fra før 2009. I disse gamle kommuner, dem jeg nævnte, Ubernavik, Uummannaq, at dem borgerne i Uummannaq, de kan rejse rundt i deres egne bygder. Men vi opfordrer dem til at lade være med det. Kun hvis det er allerhøjst nødvendigt. Det kan godt være, at de kan indhandle fisk fra bygd til by. Det kan de gøre, men så vidt muligt skal de undgå indblanding med byboerne, så at sige. At de skal respektere opfordringen til at holde afstand. Altså, det er, ja, det skal ikke være sådan, at vi åbner for, at de nu kan, så at sige, blande sig sammen i en miskmask. Vi holder stadigvæk vores restriktioner. Vi er ikke helt sikre på, hvorvidt der ikke er smitte. Kun hvis det er. Det skal bare være sådan, at det kan være en fra Uummannaq Kommune. Hvis der er en borger i Qarsut, at der er en smitte der,
så skal vi være sikre på, at vedkommende ikke har været uden for Qarsuk. Således kan vi isolere sygdommen til bygden Qarsuk. Det er sådan, vi har udformet forskrifterne, således at vi kan isolere bygderne en for en. Fordi hvis vi ikke isolerer dem på den måde, så kan vi ikke risikere en uhindret smittespredning. Tak. Kan du forestille spørgsmål? Kan du forestille dig, hvornår vort land åbnes ud til omverdenen? Hvornår kan vi beslutte det? Kan du forestille dig det? Vi kan ikke sige det på nuværende tidspunkt. Vi startede med en udmelding om, at måske 3 måneder, da det her startede. Så derfor kan vi ikke udtale os på nuværende tidspunkt. Og i Danmark, der holder de også restriktionerne i stramme tøjler. Sådan forholder det sig også der. Vi må vurdere løbende. Vores nære samarbejdspartnere, nordiske lande, Island og andre lande, dem vi samarbejder nært med, de er også ramt af coronavirus. Der er skiftende tal af ramte i disse lande. Derfor lytter vi til, hvordan det udvikler sig. Vi har vores 11 smittede. Heldigvis er nogle af dem blevet raske, heldigvis. Så derfor er vores tiltag frem til nu lykkedes. Vi har fået tid for ærerne. Tid, vi har behov for. Fordi vores nabolande vil til den tid. For der er ingen tvivl om, at sygdommen skal nok ramme os for alvor. Vi må regne med, at til den tid, når vi for alvor bliver ramt, så kan vores nabolande komme os til hjælp og undsætning, fordi de vil være over den store bølge i starten. Det er sådan status er. Vi kan altså ikke isolere vort land til evig og altid. Når vi tænker på inden for landets grænser, rejse inden for landets grænser, eventuelt. Nu. En er syg, og nogen er blevet raske. Jamen, rejsende fra udlandet og isolering af disse. Hvornår kan man åbne op for rejse indenlands? Ja, vi har lukket af frem til 1. maj, og jeg skal gentage. Og jeg skal bare gentage, at man må bevæge sig inden for byens egen bygder. Men selvfølgelig skal Epidemikommissionen løbende vurdere. Der er vurderet fra kommissionen, at vi må undgå uhindret blanding af forskellige byer. Jamen, det kan godt være, at det på et tidligere tidspunkt fremkommer med, at vi åbner for rejse indenlands. Men uanset om vi åbner for at fri bevægelighed inden for landet, så vil vi stadigvæk stå fast på vores opfordringer. Fordi vi kan se iblandt vores omverden, at der er behov for disse restriktioner. Tak. Og Merete, værsgo. Hende nøj. Der bliver sagt, at det er en politisk beslutning, at skoler og daginstitutioner... Du har fedt med revision. Vi har sagt til naalakkersuisut, at vi på nuværende tidspunkt ikke har sikkerhed for, at der ikke er intern smittespredning i Nuuk. Vi kan heller ikke med sikkerhed sige, at der ikke er smitte på kysten. Vi anser risikoen for væsentligt lavere. Derfor har vi ikke haft nogen problemer med, at man nu genåbner skolerne på kysten. I det her billede lægger vi også vægt på, at vi, når tiden er gået lidt længere frem, end vi er nu, så vil der kun komme ganske få nye mennesker ind. Det betyder, at på et tidspunkt vil hele Grønland kunne opfattes som et område. Vi er bare ikke der endnu.
Og vi må også være klar over, at selv den begrænsede mængde mennesker, der kommer hertil i øjeblikket, udgør en risiko. Vi har faktisk screenet en enkelt positiv her i dag i København før afrejse, som jo altså så ikke kommer afsted. Og det viser bare med al tydelighed, at selv den begrænsede trafik, der er nu, udgør også en risiko ude på kysten. Men den er til at leve med, og sammenholdt med, at distrikterne holdes afgrænsede, så vil vi kunne afgrænse et udbrud til et distrikt. Og det mener vi, at vi kan håndtere. Det angår, så vil jeg gerne sige, at en politisk beslutning respekteres af kommissionen. Altså en politisk beslutning. Vi blev oplyst, vi har et land her. Der er nogle borgere her i landet, der har tegn på influenza, men som ikke vil lade sig undersøge, fordi de er nervøse for at blive konstateret positiv og komme i hjemmekarantæne. Det er derfor, der er besluttet politisk, således at befolkningen, vores frænder, vores venner, det er for at beskytte disse, vi har taget sådan en politisk beslutning. Hvad med alkoholforbuddet? Det skulle til at starte med udløbet efter påske. Bliver det forlænget uden noget lige nu? Det kan jeg ikke udtale mig om på nuværende. Og vi tænker på ude på kysten. I åbner for skolerne ude på kysten. I siger, at de skal åbne gradvist fra den 14. Hvad for nogle indstillinger bliver det belemret med i disse skoler? Ja. For skoleelever. Henrik, angående dette, der er regler, man skal følge. Det bliver der arbejdet på, men grundlæggende handler det om, at der må ikke ske en masse uplanlagte ting. Skolerne og kommunerne skal lige have tid til at gøre det her ordentligt. De skal lige finde ud af, hvordan de undgår, at alle skoleelever lige pludselig er sammen et sted alligevel. Og det er derfor, vi har sagt, at vi har anbefalet, at man foretager en gradvis åbning, så at alle ikke lige pludselig tirsdag morgen står et sted. Man skal tænke sig grundigt om, og det kræver lidt tid at lave den planlægning. Og det har vi anbefalet, at skolelederne får den tid, der skal til for lige at gøre det rigtig godt. Det handler om blandt andet at skulle udnytte dagen bedst muligt, så man samler færrest muligt. Alt det her handler om jo, som Kim siger, at undgå, at vi blander folk på kryds og tværs, giver mulighed for smittespredning. Og det forhindrer vi ved for eksempel, at man bruger dagen optimalt. Så nogen undervises om formiddagen, nogen om eftermiddagen. Det vil vi ikke gå ind og give detailanbefalinger om. Dem, som er tættest på, vil formentlig være de bedste til at træffe de rigtige afgørelser ud fra de grundlæggende principper. Undgå, at folk blander sig mere end nødvendigt for at opretholde disse helt væsentlige samfundsopgaver. I forhold til, jeg spurgte i går, hvordan planen er, hvis det nu rent faktisk er lykkedes at holde smitten ude, og at der ikke kommer flere tilfælde end dem, vi har fundet, eller flere i de smittekæder, der allerede er opdaget. Hvad skal strategien så være i forhold til, hvordan vi åbner op igen, og hvordan vi så skal takle en smitte, når den kommer?
vi vil, som indtil vi har gjort nu, fortløbende rådgive Naalakkersuisut om, hvordan vi hele tiden vurderer situationen. Når man laver tiltag, så vil vi også anbefale, at man gør det gradvist. Fordi det er altid farligt pludselig at lave store forandringer, så får man risiko for smittespredning. Det vil sige, et arbejde hen imod normalisering. Og når vi så kommer længere hen, ja, så vil vi kunne give anbefalinger om, hvordan man så skal til at overveje selve åbningen udadtil. Altså lige nu er det, som Kim har sagt, det allerstærkeste instrument, vi har, det er, at grænserne udadtil er lukkede, og vi har kontrol over dem, der rejser ind. Det er det allervigtigste lige nu. Og som Kim har sagt, ja, det kan ikke vare i al evighed. Og foreløbig er perioden så blevet forlænget til den 30. april. Og så må vi se hen imod det tidspunkt, hvordan verden ude omkring os har udviklet os. Og så vil vi naturligvis fortløbende rådgive Naalakkersuisut om, hvad det er, vi ser derude. Så har du nogen idé om, hvornår der bliver meldt mere ud i forhold til åbningen her i Nuuk? Altså handler det om der går x antal dage uden smittet, eller handler det om, at I kigger igen her den 15. april eller den 1. maj? Vi laver fortløbende vurderinger af situationen, og tingene vil blandt andet afhænge af, hvor mange tests vi får lavet her hen over påsken. Vi vil gerne se rigtig mange. Og så vil vi aflevere de observationer til Naalakkersuisut med henblik på, at Naalakkersuisut kan træffe de beslutninger, der skal ske i den sammenhæng. Hvad det angår, vil jeg gerne nævne og gentage, hvad jeg har sagt før. Vi har frænder. Vi har medborgere, der har tegn på smitte, men ikke lader sig undersøge for at undgå hjemmekarantæne. Det er meget ærgerligt. Det er sådan nogen, der sætter grænser for, hvornår vi rent faktisk kan åbne os for omverdenen. Det er også disse, der sætter afspærringer for at vi kan konstatere, hvor mange der rent faktisk er smittet her i landet. Det er ærgerligt. Det er vigtigt, at vi får disse oplysninger. Ikke mindst for vores medborgere, for vores familie, venner og de ældre og de svagelige. Så derfor vil jeg opfordre på det kraftigste. Det gør ikke noget, vi er hjemme i hjemmekarantæne i 14 dage, når vi tænker på vores medborgers sundhed. Det er af stor vigtighed at tænke på det der. Hvordan ser det ud med de grønlændere, der er i Danmark? Hvornår regner I med, at de rent faktisk kan få lov at komme hjem igen? Jamen, allerede på nuværende tidspunkt kan man jo søge om at komme med hertil. Og der er jo passagerer med herop, og det er ikke kun offentlige ansatte fra politi og sundhedsvæsen. Der er også nogle af de unge, som har været på udenlandsstudieophold og lignende, som kommer med op. Men vi afvejer selvfølgelig og undgår at få flere op, end rimeligt er. Og der har vi selvfølgelig fokus på mindreårige, som er ude i den store verden, og som også får mulighed for at rejse op. Og vi tester dem, før de rejser. Men det er dem, som... På den måde. Dengang vi meldte vort lands lukke,
der har vi så vidt muligt, så gav vi så vidt muligt de studerende i den store omverden mulighed for at komme hjem. Men selvfølgelig er nogle af dem blevet ramt forskellige steder, og således ikke nået hjem. Og disse har, som Henrik sagde, givet mulighed for via af forskellige veje at nå hjem, så vidt muligt. Så derfor alle disse tiltag er planlagte allerede for et stykke tid siden, for længe siden faktisk. Det var ikke lige helt de studerende, jeg mente. Jeg tænkte på helt almindelige mennesker, som bor i Grønland til hverdag, men som er i Danmark, og som ikke er kommet hjem, som ikke har en begrundelse, som for eksempel, at de skal arbejde i sundhedsvæsenet, eller i selvstyret, eller er mindreårige, men helt almindelige mennesker. Hvornår kan de få lov at komme hjem? Det svarer jeg kort på. Indtil videre, så er der lukket frem til 1. maj. Men der kan ansøges selvfølgelig. Og det kan man gøre via landslægeembedet og politimesterembedet. Og at denne vej kan man ansøge om at så at sige komme med i den rute, der er til rådighed lige nu. Det er sådan, det forholder sig frem til nu. Så derfor kan vi sige, allerede i vinters fra januar måned, hvis man har fuldt smittespredningen på verdensplan fra januar og februar, og den nåede frem til Europa, og den kraftige udvikling, den havde været på i de forskellige lande, den smittespredning kan jo ses. Der har de rejsende måske på daværende tidspunkt også vurderet grundigt, før de foretog en rejse. Jamen, der har de garanteret forestillet sig, at de kommer i karantæne i de store udland. Så derfor, der har vi givet mulighed for, at man kan ansøge om at komme med på den rute, der er til rådighed. Tak. Når vi tænker på lukningen af Nuuk, den bliver forlænget til 30. april. Kan du forestille dig? Alkohol er der også lukket for. Bliver den alkoholforbud forlænget? Det har jeg svaret på. Det bliver vurderet, siger jeg. Sidste spørgsmål. I påsken. Nu når vi frem til påsken. Hvordan forholder det sig med pressemøder? Hvordan forholder det sig med pressemøder i påsken? Det vil vi fremkomme med udmelding om i morgen. Så vidt muligt springer vi en dag over af gangen, men selvfølgelig i morgen, der holder vi pressemøde. Når der bare er enkelte meddelelser, så kan vi også fremkomme med meddelelser via pressen. Men disse vurderinger vil vi fremkomme med efterhånden, som de fremkommer. Tak. Og hvis vi lige bliver ved påsken, så har jeg spurgt nogle gange, hvordan åbning og lukning af butikkerne kommer til at foregå. Om for eksempel dagligvarebutikkerne, vil de holde åbent alle dage, eller vil de holde lukket på helligdagene, sådan som man normalt gør i påsken? Eller har man taget initiativer for, at der ikke samles for mange i butikkerne ad gangen? Åbnings- og lukketider for forretningerne, der har de organiseret. Nogle af butikkerne har forlænget deres åbningstider. De følger godt og grundigt med i udviklingen her. Og der tror jeg også, de selv kan vurdere, hvordan de skal forholde sig i påsken. Jeg ved også, at de vil gøre maksimal udnyttelse af denne mulighed. Tak. Henrik? Jeg har ikke været yderligere involveret i detaljerne omkring.
Her er det vigtigt. Det kan godt være, at I kan undersøge dette til forretningerne selv. Når vi så også ud over vores pressemøde, så har I mulighed for at henvende jer til Brugsen, Bicifik eller andre relevante forretninger, og så få oplyst af den vej, hvordan det forholder sig med deres åbningstider i forbindelse med påsken. Tak. Ja. Andre, da der ikke er flere spørgsmål fra pressen. Eller, ja. Jeg misforstod vist nok lidt. Da jeg spurgte i går, pressemøder, der blev din pressemøde flyttes til i dag, fordi der skulle ske det her fremlæggelse. I fastholder, der er en pressemøde i morgen, altså. Ja, der kommer en naalakkersuisoq i morgen og oplyser, hvordan påsken skal forholde sig i henhold til pressemøder. Det kan godt være i påsken, at vi fremlægger af de analer, vi normalt bruger. Men selvfølgelig, hvis der sker noget ekstraordinært, så vil vi altså selvfølgelig skulle holde pressemøde. Tak. Således kan vi takke pressen, og så vil jeg lige fremkomme med en afslutning. Selvfølgelig her i landet, befolkningen her i landet. Vi glæder os alle sammen til, vores normale liv vender tilbage. Det er forår derude, solen er varm, forårsstemning. Der familier, de kom sammen om foråret, også i påsken, hvor vi holder påskemiddag normalt. Disse vil være meget besværlige i år. Og så vil jeg sige, vi er blevet kontaktet af adskillige gange fra kysten, der har mistet deres familiemedlemmer af forskellige årsager, angående det, at de kan komme til begravelse. Der er anstrengende kår på grund af begrænsninger i personbefordring. Vi har tankerne hos dem. Men det forholder sig sådan, at Nuuk er lukket i disse dage. Og unødvendige rejser skal vi undgå. Og det holder vi fast ved. Jeg har selv mistet min kusines datter. Jeg kan ikke komme til begravelse selv. Vi husker alle sammen vores nære og kære. Og jeg husker også alle andre, der har mistet nære familiemedlemmer. Altså tilstandene i år er ekstraordinære. Jeg vil sige, at jeg vil gerne kunne sige, det er svært at forestille sig, hvornår vi kommer igennem coronakrisen. Som Henrik sagde, der var der en, der skulle have været rejst ind i landet, der ved en undersøgelse blev opdaget, at vedkommende var smittet. Hvis den undersøgelse ikke var foretaget, så kunne vedkommende have været kommet til landet og begyndt en smittespredning. Det er meget vigtigt her, at vi passer på os selv og hinanden. På torsdag, skærtorsdag, langfredag, påske, anden påskedag. Det er jo nogle af de største helligdage, hvor vi ikke vil have mulighed for at komme i kirke. Det er også ekstraordinært, det her. At vi ikke kan gå til alters. Når vi tænker på disse forhold, det er hårdt for de ældre og mange borgere, der normalt der går til kirkegang. Det må være tungt for disse. Så derfor glæder det mig, at KNR arrangerer i samarbejde med biskoppen, at de vil sende påskegudstjenester. Det vil være meget anderledes.
Men det er jo, hvad vi må nøjes med i tålmodighed i år. Jeg skal gentage her. Jeg er ved at gentage det for 3. gang. Dem, der har symptomer på influenza og få foretaget en undersøgelse. Det har vi behov for. Hvis I ikke gør det, så hvis I bliver ved med at undgå det, så bliver vi altså nødt til at forlænge restriktionerne, indtil vi får has på sygdommen. Så derfor, vores medborgere, vores venner, for vores ældre, kom til sundhedsvæsenet og lad jer foretage undersøgelse. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig til at kunne kramme. Jeg glæder mig til at kunne omfavne mine venner. Jeg savner mine nære og venner. Men jeg vil sige, jeg er ikke enig om at opleve det. Vi er mange, der oplever det. Beningor, her der stod her lige før, var i hjemmekarantæne i 14 dage, for eksempel. Så derfor. Og Henrik har også været i hjemmekarantæne i 14 dage. Der må have været gået mange tanker igennem i hovedet der, hvor man ikke må komme tæt på sine kære. Men det har der været behov for vores sundheds skyld og for at undgå smittespredning. Så derfor myndighedernes opfordringer, indstillinger og opfordringer, de hænger alle vegne. Følg dem til punkt og prikke. Og det glæder mig også, at et stort flertal følger disse opfordringer. Og det har vi set har hjulpet. Således har vi kun 11 smittede. 10 er kommet godt over deres sygdom. Så der er kun 1 syg nu. Men jeg vil sige, jeg skal gentage, jeg er ikke sejrsikker endnu. Jeg vil ikke blive sejrsikker. Det er ikke tiden for at synes, man er sejret over det. Det er tiden nu, at vi skal tænke os godt om og følge myndighedernes opfordringer. Kan I have en god dag alle sammen. Pas på jer selv og hinanden. Og tak.